Iconic. Kan du ikke lige kysse med Lasse? Nej. Hvor er Lasse? Kom så, Nisse! Det er godt flomme. Hvorfor har de ham næret med igen i år? Det er den samme nære. Jeg er sikker på, at det er den samme nære. Ja, Buster! Superman! Fuck, Mads! Han er stået mindst lige så. Ja! Okay, så er det jo meget fair. Ja. Så er vi også smart. Ja, det er lejligt. Smart. Ja, men næste er live. Skal du ikke? Ja, det er stå. Ja, den er stå. Den af! Spider-Man gør det last. Nå, det er det Jesper. Ja. Kom så, Benjamin! Hvad er det bare? Shit! I'm a savior! Slæk Lars! Fuck Lars! I'm gonna fuck those teachers up, man. Sig det igen. Nej. Rasmus han trumler. Hvorfor er det kvind, der står? Kom nu! Skyd! Kom nu! Nej! Skyd dog, kvinder! Ja, Rasmus! Nej! Hvorfor er det også Kim som målmand og ikke Anne? Ebbe. Han har en legit chance. Problem. Åh, Schmidt! Det er det bedste, at det også, når jeg angriber hele tiden. Så går du bare rav på mig. Nina! Kom så, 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 Anna! Anna? Wow. Han hætter, og han hætter, og han hætter. Og han smadrer! Han står på mål. Er det ikke lidt smart, det er Ezio, der står på mål? Han har sgu ikke haft meget action. Jeg tror, det er, vi kan bruge en indgreb. Ja. Hvorfor er det Anne? Flytte løber, hun løber. Fuck Kim! Fuck!